Yes, god aften. God fredag aften. Jeg forsøger at uploade de der 8 videoer her. Jeg kan ikke stave til det der demineraliseret vand, så jeg skal lige hente en flaske. Hjemme havde den selvfølgelig. Netto har dem ikke, og Lidl har dem ikke. Så Hjemme lukker. Så jeg skal lige have skrevet det ind i mine folder her. Men jeg tænkte på, at jeg kunne som klokken er 8:30. Så vil jeg gerne til TV-avisen, så jeg når nok ikke mere. Så vil jeg se noget af det der, men når nok ikke mere i dag end det her. Jeg kan lige så godt fortsætte med at gnaske chips. Mens jeg skal sidde og uploade det der. I hvert fald komme i gang med at uploade det. Men her snacks og sådan noget. Det er ikke dem, vi skal have nu. Det er fine. Jeg skal spise noget af de andre der. De der saltede skruer der. Der er ikke så mange tilbage der. Så lad os spise det. Så vi uploader det her senere.